Det sker jo Simone. De lyder ikke umiddelbart til at være lavet af det samme stof. Hun er hårdt arbejdende. Meget endda med sin uddannelse og træning, og ja, det er vanvittigt. Jeg forstår ikke, hun kan. Men her er faktisk tale om bror og søster. Chris, han er sådan en, der lige meget hvad han gør, så er han ikke bare god til det, men vanvittigt god til det. Både på og uden for BMX-banen. Vi er meget, meget forskellige. Jeg vil sige, at det er blevet meget bedre efter, at vi faktisk ikke bor sammen længere. Der var vi bare sådan rigtig søskende, snakkede rigtig sammen, skældte hinanden lidt ud og sådan noget. Nu har vi det faktisk mega godt sammen, og når vi bare mødes til træning og på ture sammen og sådan noget. Det fungerer bare rigtig godt. Den fælles kærlighed til BMX har dog været gennemgående siden søskendeparret Simone og Tetsche Christensen var henholdsvis 6 og 8 år gamle. Jeg tror, de havde fået mine støttehjul af, og så synes jeg, det var mega fedt at cykle. Og så har min mor hørt noget med, at den bane her, den lagde et andet sted før, og så er den blev rykket herned. Og så tænkte hun, at det skulle tage ned og prøve. Og så var de der lånehjelm, dem synes jeg, de var ulækre, så dem vil jeg ikke have på. Men så tog Simone frem. Ja, det var jeg så bare ligeglad med. Så tog den bare på, og så prøvede hun at køre, for jeg gad jo ikke at køre. Og så endte det med, at jeg også lige prøvede en enkelt tur med en lånehjelm. Og tror jeg, at næste træning, vi ikke tog til, så tog vi begge vores egen hjelm med. Ja. Og så kørte vi. Det er dog ikke meget fælles træning, det bliver til i det daglige. Selv da vi boede sammen, trænede vi faktisk ikke særlig tit sammen. Nej. Jeg lavede tit morgentræning, fordi jeg havde gymnasie, og Chris er ikke fan af morgentræning, så han tog den om aftenen i stedet for. Jeg gider ikke om aftenen, der vil jeg bare gerne ind og lave ingenting. Så det har virkelig gjort meget værd for sig, selvom vi har skulle træne præcis det sammen. Men Chris og Simone Tetsche Christensen hjælper gerne hinanden, hvor de kan, om end på en lidt alternativ måde. Så vinder han et løb, så vil man også gerne selv vinde et løb, og så vinder jeg måske et løb, og det tror jeg, Chris han synes var lidt træls. Men så tror jeg bare, det hjalp ham til at kæmpe lidt hårdere, og så lavede han nogle rigtig dygtige resultater. Ja, og sådan tror jeg, vi har løbet hinanden på den måde. Når sandheden skal frem, er det dog ikke alt, der er lige rosenrødt bror og søster imellem. Nu sviner mig da lidt til nogle gange, hvis jeg ikke kan finde ud af at hoppe et hop eller sådan noget. Det irriterer mig lidt nogle gange egentlig. Når min søster, så jeg ved jo godt, hvad hun kan. Og så hvis jeg ser, at hun bliver ved med at gøre et eller andet, så til sidst så siger jeg, nu skal der kraftedeme der ske. Altså, så kan jeg godt blive lidt sur. Og ligeledes den anden vej. Det er mere i forhold til, hvordan Chris tåger lidt af sådan, gå noget lidt tidligere i seng, hvis du skal tidligere på træne. Sådan nogle ting. Men hele tiden med respekt for den andens færdigheder. Jeg tror ikke, jeg kan give Chris så meget ud på banen. Han er jo lidt dygtig og meget sådan teknisk. Måske lidt med gate starter, men det er så også det. Ja, der har jeg også overhældt. Ja, det.